Det er mig en rigtig stor fornøjelse at kunne præsentere forestillingen Rumleskaft med Komediehusets dygtige unge skuespillere som aktører. Vi ser her en lille smule af stykket, der hedder Rumleskaft, hvorefter vi vil tale med instruktøren og nogle af skuespillerne. Hammerkøb! En fantastisk stor ko med fire lange ben og en lang hale med hår på en. Hammerkøb! To dejlige grise fra 20 æbler! Kongen skal have sig en kone, og den kone skal være en af jer mænd! Jamen det, vi arbejder med at lave fjellebodsteater, som er sådan en gammel teatertradition, som handler om at lave teater stort, støjende og underholdende og uden for mange degedar, men med knald på og stort og groft. Og det var ligesom det, der var ideen. Og så tog vi så eventyret Rumleskaft, som mig og Morten, den anden instruktør, vi har skrevet om til Fjellebodsteater. Og så kom alle vores dejlige skuespillere, som er teaterskoleelever fra Komediehuset og også nogle enkelte udefra. Og så begyndte vi at sætte den her forestilling op. Og det handler rigtig meget om, altså det her med, at vi skal have dem til at spille stort, og vi skal have dem til at ikke bare stå, og som de plejer, vi skal have dem til at spille en anden rolle. Altså hvor vi skal have noget skævhed ned i deres krop og sådan noget. Så det er det, vi har arbejdet rigtig meget med, at få dem til at være store og skæve og grove og smide deres hæmninger, så vi har kunne få noget godt ud af det. Og hvordan går det så? Jeg synes, det går rigtig godt. Jeg er meget imponeret. De byder ind med rigtig meget. Altså, det er tit mig og Morten, vi kommer med noget, vi har forberedt. Og så kan vi se, at de har faktisk noget, der er bedre. Kan man forestille sig, at det her ender et lidt andet sted, end du og Morten havde regnet med? Det kan man i den grad forestille sig. Og det ved vi også godt, når vi starter, at dem, vi har med at gøre, de er så dygtige, og de har så mange idéer. Så det er ikke sikkert, at de fortolker en rolle lige på den måde, som vi har forestillet os. De gør det gerne på deres egen måde. Og det er også det, der er meningen. Så det ender gerne helt anderledes, end vi havde planlagt. Det her, det skal ende med en brag af en forestilling på fredag og på lørdag, som man skal kunne komme og se, uden nødvendigvis at se forestillingen fra start til slut. Men man skal også bare kunne gå forbi og undre sig over, hvorfor der står 13 unge mennesker og kaster med vand og råber og skriger efter hinanden. Så man skal kunne se den både fra start til slut, men man skal også bare kunne gå forbi og så få en syret oplevelse. Og det er jo det, Fjellebodsteateret er jo en gammel tradition, og foregår lidt i eventyrtid. Hvor altså, det kunne ske hvor som helst, når som helst. Det er en lidt uvist tid, hvor det ikke er det, der er afgørende, hvornår den foregår, men hvad der foregår. Og det er nogle intriger og nogle historier, som alle på en eller anden måde kan sætte sig ind i ved at våge for at stå. Har det et bud til publikum? Nej, det har det egentlig ikke. Altså, det skal bare være stort, groft og underholdende. Der er ikke nogen morale. Overhovedet ikke. Det er totalt amoralsk. og det er også det, der er meningen. I fandt et folkeeventyr, og der har I så skrevet nogle replikker. Ja. Det har vi. Hvorfor valgte I et folkeeventyr? Jamen det gjorde vi, fordi at det jo er oplagt at bruge i sådan et gadeteater. Det falder bare naturligt, tror jeg, at vi valgte at bruge et folkeeventyr, som Rumleskaft jo er. Har folkeeventyret noget, der gør det særlig egnet? Ja, altså det har nogle redskaber, altså nogle ting, som, hvor vi kan spille en masse store ting, og nogle... hvordan skal jeg forklare det? Nogle ting, som man bare falder naturligt på gaden, synes jeg i hvert fald. Og det synes mig og Silla, at vi skulle bruge det her. Skal du selv på scenen? Ja, jeg skal selv på scenen. Ja, jeg skal spille kongen. Held og lykke med det. Ja, tusind tak for det. Deres majestæt. Ja. Ja, Sofie. Du deltager i teateret her. Hvorfor melder du dig til sådan noget? Meldte mig til det, fordi jeg synes, det kunne være rigtig spændende og sjovt at prøve at spille noget fra en lidt anden tid også. Og fordi at jeg dyrker meget teater også normalt, uden for sommerferien. Bruger du meget tid på teater i det hele taget? Ja, altså jeg går jo på Komediehuset også til hverdag, når der er jo sæsoner, man melder sig til. Og det går jeg også til, så det bruger jeg tid på, ja. Hvad får du ud af at deltage her? Jeg får nogle nye venner, og jeg lærer en hel masse nyt også om teater. Lærer du noget nyt om dig selv og dine muligheder? Ja, lidt, synes jeg. Ja.
Ja, det gør jeg vel. Ja. Signe, I begyndte her i mandags. Hvad er der så sket fra mandag til nu? Vi har lavet mange scener, og vi har lært hinanden at kende og sådan noget. Og jeg synes, det er et rigtig godt stykke. Hvad spiller du i stykket? Altså, jeg har bare sådan en birolle. Jeg skal forestille mig at være den dovne pige i flokken og sådan. Og prøve at se 10 høns på markedet. Har du fået replikkerne udleveret, eller opfinder du dem selv? Altså, vi får dem udleveret sådan. Altså, jeg skal være den på markedet, så jeg finder sådan lidt selv på, hvordan mine høns skal være specielle. Som om de er lille af, de kan tale spansk og sådan noget. Så du har selv indflydelse på... Ja, jeg har ikke så mange replikker. Men har indflydelse på de replikker, du har? Ja. Emma, teater er en stor del af dit liv. Hvorfor er det det? Jamen, jeg synes, det er rigtig fedt at komme ud med sine aggressioner, hvis man kan sige det. Altså, at være lidt anderledes og bare få lov til at lege. Teater, det er en leg, og man kan bare gøre, hvad man vil. Det teater, I spiller her, det er anderledes end det, I normalt beskæftiger med? Nej. Det, vi laver lige nu, det er sådan noget... eventyragtigt noget. Det er meget ligesom det, vi plejer at lave. Altså, stilen er det samme. Vi plejer at lave sådan noget gadeteater-stil-agtigt noget. Der er ikke særlig stor forskel på det, vi plejer at lave, tror jeg ikke. Er instruktøren meget afgørende for, hvordan resultatet bliver? Det synes jeg egentlig ikke. Altså, vi får sådan bare at vide, hvad skelettet er, hvad skal man sige. Altså, hvad handlingen går ud på. Og så bygger man selv følelserne og tankerne på. Så. Hvad er din rolle i stykket? Jamen, jeg er kongens væbner, og jeg er sådan grotesk, og vil gerne have... Jeg er sådan ond. Er det noget, du selv har bestemt, eller noget, du har fået? Nej, det er noget, jeg har fået at vide. Så. Og hvad er du så i stykket? Jamen, jeg er pigernes mor. Jeg er mor til en hel masse piger, blandt andet hende, som skal giftes med kongen. Får du så at vide, hvordan man spiller mor, eller har du det i dag? Jeg tror, jeg har det lidt i mig. De siger i hvert fald ikke så mange ting til mig, af hvad jeg skal gøre. Det er meget frit for mig. At... Bliver I så klar til at optræde lørdag, fredag og lørdag? Ja, det tror jeg helt bestemt, vi gør. Ja. Du er heller ikke nervøs for det? Nej, det er jeg ikke. Hvordan er det så at spille med publikum på? Det er dejligt. Det er dejligt, at der er nogen, der kommer og ser en, og det gør det selvfølgelig også lidt mere spændende. Og her har vi nogle billeder fra forberedelserne til skuespillet.